Ja, vi står så ude foran Horsens sygehus. Vi vil ind og prøve at se, om vi kan få oplyst, hvor julemanden ligger. Kom. Pænt irriterende sådan. Kom. Undskyld. Jeg vil bare lige høre, om vi kunne få oplyst, hvor ligger julemanden? Julemanden? Ja, julemanden. Er de værge? Nej. Så kan jeg desværre ikke oplyse noget om det. Jeg er journalist. Men hvis jeg nu lige havde en... Hvor ligger julemanden? Stue 20. Perfekt. Kom med. Kom nu, for fanden. Kom nu. Hen til kapellet. Han ligger hernede. Jeg ved, han ligger hernede. Her. Prøv lige at vente lidt. Det skulle efter sigende så være her omkring det her område, den hemmelige etage på Horsens sygehus, at julemanden skulle ligge. Men hvis vi lige prøvede at se, om vi kunne finde en person, vi lige kunne spørge... Hey, det... Nej! Fuck! Fuck for helvede! Fuck! Nej, for helvede! Ind i bilen! Kør for helvede! Kør! Okay. Jeg tror måske, at vi har mistet manden på gaden. Ja, han er væk nu. Prøv lige at komme videre den her vej her. Vi kommer ind her, tror jeg.